Så det, nu er det blevet døbt om til lighteren. Ja, det, ja, det kunne man godt. No. Er det ikke også noget med, at du nogle gange falder lidt i søvn rundt omkring? Nå. Knud. Falder Knud ikke nogle gange i søvn, Dennis? Nej, det... Det har du ikke set? Jeg bliver jo nok, måske nødt til at indrømme det. Vi var på skovtur i december måned for at samle kogler og grene til juledekorationerne. Jeg var ude at løbe med ungerne. Og det tog på kræfterne, så da vi... Det må jeg indrømme, da vi på hjemvejen der i bussen, der faldt jeg jo i søvn til. Nå, så har de drillet dig lidt med det, børnene? Ja, det gør de jo. Jeg synes, det var sjovt. Dennis, hvad er det, du laver med Knud? Jeg laver breve. Du laver breve? Ja. Hvad er det for nogle breve? Vi laver konvolutter, og så tegner vi frimærker udenpå, og jeg skriver til Dennis, og han skriver noget til mig, som jeg ikke er i stand til at læse. Hvad skriver du, Dennis? Kruseduller. Gør du ikke det? Det er rigtige, rigtige bogstaver. Ja, det skal man jo også i breve. Det kan jeg godt se. Ah, de går jo ikke i skole endnu, så man kan jo ikke forlange sig på færdig mad. Nej. Dennis, har du selv en rigtig bedstefar og bedstemor? Det har du ikke. Så du har Knud. Det er godt. Du kender også Knud hen på børnehaven, gør du ikke? Jo. Jo. Og hvad synes du om ham? Han er sød. Han er sød? Hvad leger han med jer? Hest nogle gange. Leger han hest? Er det rigtigt, Knud? Gør du det? Ja. Ej. Gør han det? Ja. Hvad gør han mere? Nogle gange så leger han også med noget andet. Så tegner han også nogle gange med os. Gør han det? Han er sød? Mm. Han har lige sagt, at han ikke skælder ud. Er det rigtigt? Ja. Det er rigtigt. Nå, det var godt. Pernille, ved siden af dig sidder Alice, din mormor. Ja. Hende er du vokset op med, ikke? Jo. Hun har altid været hjemme ved mine forældre, fra jeg var helt lille af. Og passet både min lillebror og mig. Så vi har egentlig aldrig haft den store tilknytning til institutioner. Og hun har jo bestemt meget, og hun har sådan præget vores hverdag og sådan... Hvordan prægede den? Hun er sådan... Jamen, hun har altid været der, og sådan nu... Nå, det er Sara. Du må godt komme over til mor. Nå, sådan. Er det surmus? Hvordan har hun prøvet i jeres liv? Sådan, hun har givet os en tryghed, og hun har været sådan lidt hurtig med sine forklaringer en gang imellem, så det var sådan lidt gætværk noget af det. Sådan. Hvordan det? Jamen, sådan, hvis vi har spurgt om nogle nye ting og sådan noget, så har det sådan været en yderst simpel forklaring. Og når vi så har prøvet at fortælle det videre til andre, så er det sådan, nå, det er det, ikke? Altså, permanent, det var evighedskrøller, og dem kunne vi ikke rigtig få ud, når vi først havde fået dem i, så det var ikke særlig godt at lige få det. Nå. Og pandehår, det har været en sej kamp for mig at få pandehår. Og det har jeg så også fået livet ud, så nu har jeg ikke pandehår mere, men det har været en kamp uden lige, fordi det var ikke så pænt at have pandehår. Eva, hvorfor har Alice boet hos jer? Det er din mor, Alice. Ja. Jeg kunne sandelig ikke forestille mig, at min mor boede. Nej, hun bor der vel ikke. Hun har sin egen lejlighed. Men hun har boet der store dele, ikke? I meget. Og har sin egen, ja, meget. Jeg er selv opdraget med at have min mormor boende. Og det vidste jeg i hvert fald, at vi skulle ikke bo sammen. Selvom det aldrig har været problematisk, så vil jeg tro, at det har været en gang imellem noget belastende. Også for den fremmede. Altså, min mand er utrolig glad for min mor. Og så er jeg enebarn. Det er to vigtige ting. Mm. Dels skal jeg ikke dele min mor med nogle søskende. Og så skete det på den måde, at min far døde, da jeg ventede Pernille. Og så tænkte jeg på, hvad pokker skal vi nu gøre? Mormor lavede noget altid, og var travlt beskæftet. De havde sådan glædet sig til at blive gamle sammen. Og så faldt det sådan lidt fra hinanden. Og så var det jo dengang, man startede. Jeg havde barselsorlov 6 uger efter, jeg havde født Pernille. Det var jo i 67. Det var ikke meget. Det var ikke meget, det var forfærdeligt. Det var simpelthen gyseligt. At vi overhovedet kunne komme i gang igen, det er utroligt. Men min mand læste på det tidspunkt, og så sagde mor, jeg kan give jer den støtte, at jeg kan passe jeres barn. Mm. Og det gjorde hun så. Og så på den måde blev det. Og det er på mange måder utrolig rart. Mm. Jeg selv blev sådan pusset lidt af min egen mor, men min mor har altid haft travlt under min opvækst. Og jeg har faktisk også haft travlt under mine børns opvækst. Og det går så utrolig hurtigt, altså det, jeg synes, det er rart, og det er altid foregået i vores hjem.
Så på en måde, det vi talte om før med at sætte grænser og lære noget, det har du lært af Alice. Altså, du har også lært af din mor, altså, ja, ja. Men du har lært det meget af Alice. Ja, vi måtte bande på den anden side af havelågen. Nå. Og vi måtte ikke slå de andre børn, for så kom hun ud og hentede os. Og sådan altså, så vi har været sådan, hun har været lidt stramtandet også jo, ikke? Sådan, vi kunne ikke rigtig komme ud og lege med andre børn. I deres hjem, fordi det var meget nemmere, deres forældre har travlt og sådan noget, det var meget nemmere, hvis de kom hjem til os, ikke? Og sådan, så, og det der med, at sådan, når vi kom hjem, og vi havde nogen på besøg, så var det ikke altid, vi nåede op på værelset, fordi mormor havde bare kage og lavet te og chokolade og sådan noget, ikke? Og så begyndte vi at snakke med hende, og så kom vi sgu aldrig op og lege, fordi så sad vi der og snakkede og fortælle om gamle dage, ikke? Jo, den det var jo, ja, det var så godt skønt. Alice, så du har simpelthen været midtpunkt i familien? Ja. Og knoklet har du også. Lavet mad og kager, kan vi høre. Og ja, ja. Lært, at man ikke må bande inden for sin egen havelund. Ja. Nemlig. Det må man ikke. Hvordan får man sådan et tæt forhold? Altså, hvad skal en bedstemor så gøre for at alligevel ikke at blande sig for meget? Jamen, det kommer jo lige af sig selv. At være naturlig over for børnene. Ja. Ikke altså pynt på noget af... Se dem som være fuldstændig naturlig. Være naturlig? Ja. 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 Og naturlig havde du brug for at være, da Pernille blev gravid, ikke? Jo. Hvad skete der? Det skete ikke noget, jeg tænkte på. Ja, så må vi tage det med. Ja. Og der er ikke noget at sige. Du var ikke farvet over? Du har ikke nogen far til dit barn, vel? Jo, ja, det har jeg jo en far. Nej, det har jeg ikke farvet over det. Du var ikke farvet? Nej. Var du det, Eva? Ja, lidt. Nej, jeg var ikke farvet. Det var ikke nødvendigt at tage den omvej også. Vel? Nej. Nej, det synes jeg. Jeg tænkte sådan mere. Jeg tror, jeg har råbt på uddannelse til Pernille, for hun ikke var større end sådan. Hun skulle uddannelse. Og det jeg lærte af min mor, du skal altid kunne klare dig selv. Så det er jo altså en arv, jeg tager med mig. Man skal altid kunne klare sig selv. Man skal ikke finde sig i noget. Men synes du, at din mormor accepterede det med det samme hurtigere end nogen andre? Jamen, jeg blev ked af det, fordi jeg havde ikke rigtig regnet med, at jeg skulle have et barn. Jeg havde regnet med, at nu skulle jeg være ungkæld og have det herligt, og, sådan, og der var ikke rigtig plads til barn. Det var der så alligevel, fordi der kunne ikke gøres noget ved det. Og mormor, hun kiggede på mig, så sagde hun så, nå, så fandt du også ud af det. Og så sagde hun til mig, at det nyttede ikke, at jeg gik rundt og glodede ned i barnevognen resten af mit liv, fordi så ville mit liv gå i stå, og jeg ville gå rundt og prøve at finde mit barn, hvis jeg adopterede det væk. Så nu sidder hun her. Så det er Alice, også dels Alice skyld. Ja. Er det ikke dejligt? God støtte for Alice. Og Eva, jeg skal lige høre et hurtigt spørgsmål. Hvordan er det så at være blevet mormor? Det er jo herligt. Er det det? Ja, det må jeg sige. Hvordan er det forandringen for at være mor? Det er på en helt anden måde. Og jeg har tid, og jeg ved, hvordan det er at være mor også nu. Det er utroligt, man ved så lidt om, hvordan det er at være mor. Men når man får sine børn. Ja. Jeg synes, det der at være mormor, det er utroligt dejligt. Og se, Pernille er så god en mor. På en helt anden måde, end jeg var. Meget tolerant og sød ved sit barn, og giver barnet plads utroligt. Det er flot. Meget dejligt. Det er også flot, du kan sige det. Jamen, det er utroligt. Jeg synes, det er... Jeg er så meget, meget glad for det. Det er blevet en utrolig gave til os alle sammen. Alle fire generationer. Godt. Louise, ved siden af dig sidder... Hvem er det, der sidder der? Din farmor. Din farmor. Er hun en rigtig farmor? Ja. Det er hun. Hvad er det, I har sammen? Vi har alt. Altså, vi har hemmeligheder og alt. Hvem har I hemmeligheder for? Min mor. Din mor. Kan vi ikke høre nogen af dem? Nej. Stoler du på hende? Siger hun det ikke til hende? Aldrig. Det gør du ikke? Aldrig. Det bliver mellem os. Kan du virkelig fortælle hende til nogle rigtig svære ting? Og hvad har I ellers sammen? Hvor tit er du hos hende? Jeg er meget. Altså, jeg er mange gange ude hos hende i weekenden og sådan noget. Så vi biografen og... Vi leger. Hvad for noget? Vi leger. I leger? Hvad leger I? Ej, vi skriver på computer og skrivemaskiner og sådan noget. Mm-hmm. Hvorfor er hun specielt din? Du har jo flere børnebørn. Hvorfor er Louise specielt din? Ja, hun er den eneste pige ud af fem. Der er fire drenge. Ja. Og så er det jo meget fantastisk at få en pige også. Ja. Men jeg har jo haft dem alle sammen, for de var små og gennem opvæksten og passet dem og lagt ble på. Og det har aldrig været sådan, at du tænkte, nej, jeg gider ikke passe dem, fordi de er syge? Eller... Nej, altså jeg har faktisk altid tilsidesat alt for børnene. Jeg synes, det er vigtigt for dem at have bedsteforældre. Jeg har ikke selv haft,
Så jeg får jo nok at vide, at jeg pylder temmelig meget, både om dem og også deres forældre. Altså, vi skal have det rart, ikke? Mm. Vi skal have det godt, og vi skal lege sammen. Mm. Louise, nogle gange, hvis der er noget, du ikke må for dine forældre, kan Bente Christine så lige sparke et godt ord ind, eller hvad? Ja. Kan hun det? Ja. Hjælper hun dig med det? Ja. Hvad for eksempel? Altså, hvis jeg nu ikke, hvis jeg nu ikke må være, hvis jeg nu ikke må være længere ude eller sådan noget, ikke? Så kan jeg bare sige til min farmor, så ringer hun og snakker med min mor. Det kan vi lige. Det kan vi lige. Det kan vi lige. Og så skal jeg lige høre til sidst, hvordan er det, I sover sammen, når du er på besøg hos farmor? Jeg sover stadigvæk op hos hende. Du sover, hvordan ligger I sammen? Vi ligger bare. Hun ligger bag farmors rumpe. Hun ligger bare i farmors rumpe? Nå, så godt. Det kan vi lide. Jørgen Klevin, hvad kan bedsteforældre hurtigt lave til? Ja, du mener for eksempel i aften? Ja, det mener jeg. Ind ad døren vælter der millioner af tryksager, som ingen kæfter brug for. Turistbrosyre. Yeah. Nå ja, det var sådan set det er for dig. Du vil gerne få den ene, værsgo. Tak. Ja. Oh, men kan det er vigtigt, i sommer? Det er vigtigt, at man har to ens. Ja. Det kan være kataloger fra varehus og så videre. Og så kan man jo, når man ser ordentligt efter, det behøver jeg ikke at fortælle folk her. Sådan et billede er jo også i det hæfte. Det vil sige, at man har altså to ens billeder. Og så kan man lave, som jeg har gjort her, billedlotteri. Man finder altså de der fiskerbåde der, det er det samme som dem. Og den der skrænd på Møns Klint, det er den samme som den. Mm. Og solnedgang der, solnedgang der. Og når så vi... Må du have den sagt? Tak skal du have. Undskyld. Ja, tak. Hvis vi nu klipper den ene i stykker her, så får jeg altså nu et billedlotteri med... Jeg behøver bare at klikke de tre. Ja. Billedlotteri, som man kan spille med det samme. Pris 0,0. I stedet for 47,5. Ja. Og der er det, jeg mener, man gavner jo også tryksagerne, fordi de bliver brugt til noget fornuftigt dengang. Mm-hmm. Og man er jo ligeglad med de varer, man kan få for meget billige priser. Og så kan man altså lave det her. Memory-spil, det er ved at klippe den i stykker også. Nå ja, smart. Og så lægge dem ud på bordet, alle sammen, og så siger man, den der, nå, det er vist nok det samme som den der. Det var det ikke, ned igen. Mm. Og det er jo også noget, man sparer penge på, sammen at man kan lave det øjeblikkeligt med det samme, kun med hjælp af klister. Men det er det eneste, man skal bruge. Og en saks. Og så disse millioner af brochurer. Ja. Tak skal du have. Og det kan min mor og mormor så gå hjem og lave med deres oldebørn, for de har nemlig fået to oldebørn. Og jeg vil bare gerne sige tak, kære Gud, for vores dejlige bedsteforældre, og tak for i aften. Vi blænder op for den amerikanske gyserkomedie Genbesat om 10 minutter, men først nyhederne fra TV3 direkte.